også, det kan være en jungle at finde hundesæl til din hund, så kan jeg sådan set egentlig godt forstå dig. Men du landede det helt rigtige sted her hos os, så her får du lidt konkrete pointers til, hvordan du finder den helt rigtige sele til din hund. Nu vil jeg vise, hvorfor en hvilken som helst sele ikke nødvendigvis passer for din hund. Så lad os demonstrere det med Emil og med Vera, som ellers også er samme hunderace. Her der ser du Vera i vores Petlando Outdoor hundesele. Selen her den sidder ligesom den skal. Her i fronten der kan vi mærke hendes brystben. Det vil sige, at den hviler rigtigt og ikke op i halsen. Selen her den sidder, hvor hendes nakke den slutter. Og så har hun en rigtig fin plads ved forbenene. Ser vi på Emil her, så har han samme størrelse på, som Vera hun har. Og han er altså en lidt større dreng. Emils sele her, den sidder for langt op i halsen, der hvor der er stroben, den også sidder. Og det vil sige, at ligger der et pres på det, hvis han trækker i selen, så vil det altså gøre ondt og være ubehageligt for hans hals. Udover det, så er det en lille smule sværere at se nu, når han ligger ned, men selen den kommer altså også for tæt op omkring hans armhule i den her størrelse, hvilket vil gøre, at den gnaver og sidder ubehageligt. Og det samme kan man også se allerede her, når han ligger ned. Selen den ligger altså et pres på nakken frem for ryggen. Og her vil rigtig mange være tilbøjelige til at sige, jamen så går du bare op i størrelse, hvis den er for lille. Men problemet er her også, at selen vil blive noget længere i rygstykket, men også i brystet. Og ser vi på Emil her, så vil du også kunne se, at selen her altså vil blive alt for lang på ham. Og derfor er det her bare ikke en ideel model for Emil. Fordi ligger Emil et træk på den her sele her, så vil den altså komme ned bag ved hans ribben, og den vil stramme på hans organer. Og lad os kigge på, hvordan du rent faktisk måler din hund for at finde den helt rigtige sele. Så skal vi til halsmålet, og her der ser du, hvordan du ikke skal måle din hund. Super vigtigt, at når du skal måle hundens hals, at du tager målebåndet helt ned der omkring, hvor selen den vil hvile naturligt. Præcis sådan her. Så tager du dine fingre ind under målebåndet og sikrer dig, at 2 fingre fladt kan komme komfortabelt ind rundt om. Den skal nemlig ikke et for stramt halsmål. På brystmålet. Placer målebåndet rundt om kroppen. Her er det super vigtigt, at du ikke tager den helt op ved armhulen, men lige et par centimeter tilbage. Og igen sikrer dig, at målebåndet ikke sidder alt for stramt. Vi kan se her, at der er fingers afstand fra målebånd til forben, og det ønsker vi altid. En stor hund vil du selvfølgelig have mere afstand end med en lille hund, som også kan være en fordel, hvis jeg skal hjælpe dig med at finde den helt rigtige sele. Mig er nemlig en god forståelse af, hvor langt din hund egentlig er i kroppen. Under videoen, du ser her, vil der være en guide, hvor du kan se, hvilke hundeseler vi anbefaler til forskellige hundes kropstyper. Jeg kan hjælpe dig med at matche, hvilken selemodel, der er mest ideel til den hund, du har. Her kan du se, hvordan jeg med frivillig træning motiverer Emil til at få målt hans snude til en snudesele. Vide mere om snudeseler kan du se det i videoen nedenfor. Der findes et hav af forskellige seler, alt fra step-in-seler, H-seler, Y-seler og løbeseler. Og her vil jeg fortælle dig en lille smule om, hvad der gør dem forskellige fra hinanden. Den allerførste seletype, vi kigger på, er Y-selen. Det her det er en sele, som du finder i forskellige afskygninger inde på shoppen. Og det er simpelthen, fordi vi elsker den. Den ligner som udgangspunkt et Y. Den giver optimal frihed, den er ergonomisk, og så trykaflaster den helt uden ubehag for din hund. Den næste sele, vi skal kigge på, det er step-in-selen. Den her type sele er super populær til især små hunde. Vi har den altså kun fra Dog Copenhagen, og det er fordi, jeg oplever, at ikke alle step-in-seler giver den frihed, som vi ønsker. Den her type sele, den anbefaler jeg kun til små og smalle hunde, selvom der er så mange, der vælger den til deres bredere og mellemstore hunde. Det anbefaler jeg ikke, og det er fordi, at den ikke vil give optimal frihed rundt omkring din hunds armhul. Så vær opmærksom på det, hvis du er forelsket i en step-in-sele. I forlængelse af step-in-selen, så vil jeg kigge på vores mesh vest fra Petlando, som er en Y-sele også. Den her minder dog ret meget om step-in-selen i udformningen. Den her skal dog over hovedet. Også en super ideel sele til især hundevalpe og små hunde. Selen her den er blød og let og lavet i mesh, som er dejligt blidt for en lille hundevalp. Vi har også noget som H-selen. H-selen den giver også fin frihed. Ikke helt lige så meget som en Y-sele. Den her model har vi på shoppen simpelthen fordi, at den er super ideel til større hvalpe, som vokser rigtig, rigtig hurtigt. Der kan den nemlig justeres også i længden ved brystet, så man stadigvæk har den optimale frihed til hunden. Også hvis man måske ikke ønsker at skulle investere i en dyr sele i første omgang, men har en hund, som vokser rigtig stærkt. Vi fører selvfølgelig også løbeseler, og vi har dem fra Nonstop Dogwear, simpelthen fordi det her er modellerne, som også bliver valgt af de allerbedste inden for hundesport i verden. Selerne her har vi Free Motion, som eksempelvis er en sele, der er lavet til de helt lange og professionelle løbeture. Og så har vi også Rush, som er deres nyeste model, der er mere ideelt til hunden, som skal ud på en standard hverdags løbetur.
Jeg håber, du er blevet en lille smule klogere på, hvilken sele du skal vælge til din hund. Jeg kan love dig for, at hele vores sortiment, som du finder på siden her, er udvalgt efter ergonomi, kvalitet, og at den skal være komfortabel for din hund.